Jamen, vi har lige haft det første vellykkede uddannelsesdebat på Aurora. Den handlede om overgang i uddannelsessystemet. Hvis jeg skal nævne de tre hovedpointer, jeg tager med, så er det, at det slet ikke handler om overgang, men om at skabe sammenhæng i uddannelsessystemet. At det handler om at få erhvervslivet med ind, hvis vi skal løse nogle af de helt store problemer, nemlig med flere erhvervsuddannede og flere, der får en uddannelse i det hele taget. Og så handler det om relationer, drømme, sælges af mennesker.